Jeg har! Jeg du den her med! Jeg har! Det er gay, man. Det er ikke så skidt. Jeg er lige der. Steffen, jeg tror, du er god til at spille. Jomme! Sådan, så bliver du lige tør det. Og han her, det her, det man kan landskab, ikke op? Så tager han herover. Så tager vi benene over, ikke? Okay? Nu har jeg taget mine fingre. Sådan her. Og så har vi det. Og så tager vi ham. Så tager vi ham til min brætten. Men gør det lige, min kammerat. Gør det? Ja. Så er det bare det. Det er elastisk. For jeg ved jo lige, at jeg tøjer ham, så den er jo kudsmærk. Og så er benene. Og vi fik modstand, så I kommer og suger os. Jeg snakker mere, Ja. Hold kæft, det er godt der. Og så rødtepulser. Det er folkeskolen. Det er så ikke noget måde, så noget, og så er 5 mand, der holder ret, så er det bare... Så skal man bare spise. Det kan være 12 måneder, han må være slappe. Hold kæft, mand. Det er ikke godt. Hvad? Ja, langt. Det er meget langt. Så er der bare sådan her, hvad gør du så? Så er vi her, ikke? Hvad gør du så? Og så er man lige tårning også, mand! Så er jeg lige i højre klokkemærke op og svært det igen. Nå, du kører bare. Det var sådan en venner, mand. Prøv lige, man vil høre til Berlin. Ordentligt fejl. Det er ikke sådan. Jeg tror, det var varmt. Han har sagt, nå, nu siger det. Du må til dig, ikke godt gøre det. Det synes jeg, at jeg ikke godt. Det synes jeg. Du skal ikke komme ud, og du kan danse. Jeg er lige så meget til skål. Prøv at kigge, du må smutte hver gang du spiller. Du kigger på din, og det er kun. Det er ikke så. Det er ikke. Det er ikke. Jeg kan. Skal vi danse? Jeg er ikke helt danse, men du kan ikke finde ud af det. Du kan ikke noget. Du laver vidt. Du laver en vidt strik. Bare oven i munden, at jeg vender igen. Jamen, skal vi stoppe, mens jeg er god? Skal jeg lige stoppe, mens jeg er god, eller hvad? Meget din gode, mand. Fuck, jeg slakker. Det er en god bjørn forhold, boy. Det er en måde, du viser det på, når du gør det godt. Jamen, jeg spurgte dig noget, man skal stoppe, mens jeg er god. Det synes jeg, I skal. Skal vi stoppe, mens jeg er god? Hey! Vi stopper, så bliver rigtig god. I smadrer PlayStation. I smadrer PlayStation, for fanden. Det er først, hvad skal i en skallen, mand! Så er det bare ud.
Steff, stop. De første var herinde. Klar første plads. Så. Hold nu kæft. Nej, det er. Jeg står cirka vi faktisk står på din første plads. Ja, og jeg siger stop. Nå, okay. Så slap af! Du har jo overtaget, men så slap af! Ja, men jeg vil ikke slå dig alligevel. Så. Nej, vi vil. Jeg gider ikke at komme ind. Ved du hvad, Steff, jeg synes, du skulle. Jamen, du går lige ned og tage et koldt bad. Steff, nu stinker du endnu mere. Gå ned og tag et bad. Du skal ikke bade, men du skal. Ja, det skal jeg i hvert fald nu. Hold kæft, hvad det er. Ja, vi er ikke bare sådan, at vi godt går. Du skal jo lige købe en lighthouse, vi går i baghus, så Gå ned bare med, det kommer vi nu. vores skab, skal vi have. Vores skab. Hvad for en kæld? Hold da, jeg skiller op. Hold da nu. Det er nu, det er ikke sindssygt. Nej, men jeg gider ikke at ligge, så er det ene, så er jeg lige med. Du vælger målejligheden. Tak. Mange tak. Summen, Jesper, han er bare sjov, mor. Hvad var det, du slås? Så Jesper! Det er alle sammen. Han er virkelig gået i kalat, så